Hvor er vi henne? Vi er på en adresse, som jeg ikke kan udtale uden del, og et eller andet sted på en mark, hvor jeg kører forkert, og jeg var meget, meget tæt på at ringe til dig. Vi er på Ulstrup Efterskole, og jeg skal holde en temadag for 75 elever. Og det er altså ude på landet. En times kørsel fra København, og vi glæder os til at komme ind og møde en masse elever, og vi håber, at de også glæder sig til at møde os. Har I ikke fået nyt tøj? Jo. Jeg har jo fået ret af dit tøj, så det er småt købt. Det er godt. Ulstrup Efterskole. Den 26. oktober 2013. Der skulle være 75 elever henne, og må ikke, at der er nogen, der kender til emnet omkring vold, når vi går ind og taler om det. Vi glæder os i hvert fald til at møde dem.